1. december, første søndag i advent. Jeg var så heldig, at en kammerat og hans bedre halvdel har givet mig sådan en julekalender. Så det er lidt spændende at se, hvad der er i den. Men det regner med at lave en video, at vi kan følge her i december. Så, men det bliver som et slideshow bagefter den her lille intro. Så lægger jeg billeder op fra hver dag, hvad der er i lågerne. Glædelig jul.